Godt og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag der skal vi kigge lidt dybere ind i WordPress. Vi skal koncentrere os om det, der hedder kontrolpanelet. Når vi er færdige med dagens udsendelse i dag, så vil du vide, hvad der er at finde på kontrolpanelet. Hvor der er, du skal lave nogle forskellige indstillinger, hvordan du kommer bedre i gang med din WordPress og får optimeret indstillingerne sådan, så det output, der kommer på din website eller din webshop, er lige præcis det, som du ønsker, det skal være. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. I dag der skal vi snakke lidt mere om WordPress. Det her er jo sådan set udsendelse nummer 2 i rækken, hvor vi ligesom kører igennem standard i WordPress og ligesom finder ud af, hvordan man kommer i gang med at bygge sin egen website eller sit eget webshop op, ligesom at bruge WordPress rigtigt. Og i dag der skal vi kigge ind i kontrolpanelet. Kontrolpanelet er ligesom din førerbunker, han har sagt. Det er dit cockpit. Det er derfra, at du faktisk kan styre alt, hvad der foregår på din website, i din blog eller på din webshop, hvis du har valgt at lave det som en webshop med WooCommerce oven på WordPress. Det fungerer faktisk rigtig, rigtig fint, og det er en af de favorit shoptyper, som jeg arbejder med. Det er faktisk en WordPress WooCommerce. Det fungerer helt uhyggeligt godt. Det giver rigtig mange spændende muligheder. Men jeg tænker egentlig, at vi bare kaster os over computeren med det samme og kigger ind i kontrolpanelet og finder ud af, hvad de forskellige ting de kan, og hvad for nogle indstillinger, som du skal overveje at gøre, når du går i gang med dit WordPress-site. Siden vi ramte ind i her, er faktisk t-shirten.dk, som jo faktisk er en webshop, som jeg sådan kan vise frem her. Det er lidt sådan lidt et hyggeprojekt, som jeg kan bruge, så vi har en mulighed for at have noget at snakke om her, som er en reel case. Det er lavet i WordPress, og der er smidt WooCommerce henover, men det skal vi ikke kaste så tungt lige nu. Vi vil ikke snakke om webshop-delen i dag. I dag der vil vi snakke om den del, som der kommer ud af det, når man snakker en WordPress-installation, og det er at få kontrolpanelet sat rigtigt op, sådan at man kan styre sin webshop eller sit website. Det er der, hvor man finder kontrolpanelet, det er, at man logger ind. Det gør man, jeg kan lige prøve at logge ud en gang. Man logger ind, og det gør man faktisk på næsten alle sider på den, der hedder wp-login.php, eller man gør det, at man går ind på den, der hedder admin. Sådan der. Normalt, det kan være sat op lidt forskelligt i forhold til, hvordan installationen er lavet. Den her, den kører ind på VP login, og jeg har en adgangskode og et brugernavn, som jeg kan logge ind med. Og her har vi så kontrolpanelet. Hvis du er logget ind på dit site, vi kan lige trykke på besøg webshop op. Hvis du er logget ind, så kan du se, at der er sådan en sort bjælke op, og den giver dig mulighed for ligesom at komme til kontrolpanelet. Og kontrolpanelet finder du op ved at køre henover toppen, og så klikker du på det, du gerne vil kigge på. Og vi kigger selvfølgelig her på det, der hedder kontrolpanel. Sådan der. Herinde, der har vi en mulighed for at tilpasse kontrolpanelet sådan, at det viser os det, som vi gerne vil se, når vi kommer ind. Det gør man heroppe i toppen. Det kan du først gøre på alle sider i WordPress. Du kan tilpasse det, du ser ved at trykke på skærmindstillinger. Og her der er en mulighed for at klikke forskellige ting af og på, hvis man ikke vil for eksempel kigge på velkomst, så kan man fjerne velkomstdelen, så forsvinder den dernede. Vi kan også vælge at lade den være. Vi lader det bare være, som det er her, men der er altså en mulighed for at lave lidt forskellige ting i indstillingen deroppe. Der vil også være sådan, at når over tid begynder at sidde og lege med dine ting, at du måske får nogle plugins ind, og du kan måske godt tænke dig at bytte lidt rundt på tingene. Så det eneste, man skal gøre, det er sådan set bare, at man tager fat i tingene her, og så trækker man sådan set bare de forskellige enheder rundt på sitet, og så har man faktisk styr på, hvad det er for nogle visninger, man gerne vil have. Så det er meget fleksibelt og meget simpelt at flytte rundt på. Det er selve kontrolpanelet, dashboardet, eller den startside, man har. Lad os prøve at kigge lidt ned over tingene herovre. Der er noget, der hedder SiteKit her. Det er faktisk et plugin, der viser meget trafik. Det er, at det kommer så fra Google. Det skal vi ikke kigge så meget på i dag. Det er et plugin, man kan hente, hvis man har lyst til at sidde og følge lidt med i trafikudviklingen på siden. Der er noget her, der hedder indlæg, og der er noget, der hedder sider. Indlæg og sider, hvad er forskellen på de to ting? Vi kan jo prøve at tage det, der hedder sider hernede, og trykke på den, der hedder alle sider. Siderne er nemlig de sider, der er på din webshop eller på dit website. Her for eksempel forsiden, hvis vi prøver at trykke på vis på denne gang, så kommer vi ud her, og her er forsiden jo så lavet på WordPress-sitet her. Og
Hvis man gerne vil kigge på et indlæg, så vil jeg lige hoppe over på Morning Show, for der har jeg faktisk lavet nogle indlæg. Der er ikke nogen blogs endnu på t-shirten.dk, for det er nemlig det, det er. Typisk er det sådan, at du har organiseret dit website sådan, at du har dine sider, dine faste elementer, nogen, som du gør rigtig meget ud af, og som virkelig SEO-optimerer og gør en masse ting. Og så har du sådan lidt hurtigere indlæg, lidt blogs og lidt forskellige ting, som skal gå lidt hurtigt. Det er det, der hedder indlæg. Indlæg er der selvfølgelig også altid, og det, man skal ikke nødvendigvis slette dem, men de er sådan lidt mere flygtige og lidt mere, kan man sige, nonchalant. De er knap så vigtige som dine sider. Så, men hvor finder vi indlæggene hen? Jamen, det gør vi typisk nede i bunden af site. Der står her nyt på bloggen, og vi kan prøve at klikke på sådan et indlæg en gang. Og her der har vi så et indlæg. Og ja, det ser ud, som det gør her. Så det her med, at det er et blog, og det her med, at det er et indlæg, umiddelbart kan man måske ikke se forskel, når man kigger på det set udefra. Men i forhold til, hvordan du organiserer dit website, sider er altså noget, der er lidt mere fast. Indlæg er noget, som der er sådan lidt mere flydende. Det finder man som sagt inde i kontrolpanelet herinde. Lad os bare prøve for sjov skyld og ballade her og sige, man kan gå ind under indlæg og alle indlæg, og så kan vi lige se, hvor mange indlæg der er herinde, og der er jo så ikke lavet nogen endnu, og nu kan man så lave et. Den måde, man laver et indlæg og laver en side på, det er på samme måde, det er, at man trykker på tilføj nyt hop, og så kan vi her skrive en blog. Dette, sådan der. Dette er en test. Det er meget fint. Og så kan man se hernede under, at den straks laver en URL, altså listen til det, han har sagt, adressen til det, skal nok vise dig om lidt, hvor du kan bestemme det herhenne. Det er vigtigt, at du forvalter den rigtige URL-struktur, altså det rigtige udtryk, og hvordan din URL den skal se ud, når man sidder og arbejder med det. Du har en chance for at trykke på redigere her, inden du ligesom har udgivet det endnu, og så kan man her skrive første blok, og så trykker man på OK, og så laver den ø'et om til et O1, fordi man kan ikke have et ø på internettet, det fungerer ganske enkelt ikke. Det vil sige, det kan man godt, men så bliver det lavet om til noget kodeværk i baggrunden. Så det her, det er en SEO-rigtig struktur, det er vi glade for. Hernede, der kan vi så begynde at skrive vores indlæg, og vi kan gøre det i en virtuel billeder, og vi kan også gøre det i en tekst. Jeg har her valgt at køre med noget, der hedder en Divi Bygger, og Divi er ligesom et særligt plugin, der giver en mulighed for at vælge nogle prædefinerede designs, som gør det meget, meget nemt at arbejde med sit indhold, og som kan få det til at se godt ud i løbet af stort set ingen tid. Jeg skal selvfølgelig nok lige smide et link hernede under til Divi, så du har en chance for at kigge ind i det. Men ellers så skriver man simpelthen bare sin tekst her. Test. Tester denne funktion. Nu kan jeg så vælge her at markere min tekst, og så er der mulighed for at lave forskellige overskriftstyper hernede af, ligesom man nu engang har lyst til at gøre det. Og det her med teksttyper og tekstformatering er et SEO-spørgsmål, og inden det kommer alt for langt ned i det, så skal jeg nok lige sørge for, at jeg lige smider et link hernede under til lidt omkring de ting, hvis du har lyst til at kigge mere i det. Men det, man kan gøre herfra, det er, at man trykker på gem klade, og nu kan vi faktisk ud og prøve at se, hvordan sådan en her den ser ud ved at klikke på den. Og her kan vi se, at det er udgivet admin, og det er dato, og det er uncategorized, og vi har vores tekst herude, og herude til siden, der har vi jo vores widget, som ligger herude, eller det indhold, som man kan vælge at få på, og der kan man sætte nogle forskellige widgets op. Det vil jeg tage en god anden gang. Godt. På samme måde gør man med sider, den laver man præcis på samme måde. Man trykker her på tilføj en ny side, og så er man i virkeligheden i gang. Så til indlæg og sider, dem er vi over. Godt. Kommentar. Det er jo sådan, at når man kører et site som WordPress, så er det sat op som udgangspunkt til at være et blog-site, altså et sted, hvor man kan kommentere på forskellige ting, og kommentarerne de vil havne herinde. Og som man også kan se, så er der faktisk her nogle spam-kommentarer. Det, der nemlig er i det, det er, at der er rigtig mange, som gerne vil have links til deres egen sider, og hvis man har nogle åbne indlæg, hvor der er mulighed for at skrive nogle kommentarer, jamen så kan det være de her spam-indlæg, der kommer, og man kan jo se her, thank you for some other informative site, the place, bla bla bla. Det giver jo ingen mening i forhold til, at det er et site, der sælger t-shirts, så det er jo selvfølgelig spam. Og jeg skal nok vise et plugin lidt senere, fordi der er rigtig meget spam i WordPress, og de har heldigvis fået lavet et plugin, som er ganske gratis at bruge. Man kan også vælge at donere lidt til det, og så får man ligesom sorteret alt det her spam fra ganske automatisk. Så den del fungerer faktisk rigtig fint. Så er der WooCommerce, der er varer, der er Analytics, der er marketing og Printful. De her er alle sammen nogen, som er tilknyttet WooCommerce, og det kan vi tage en god anden gang. Så er der noget her, der hedder udseende. Udseendet er der, hvor man vælger sit
tema, eller sit skin, eller sit design. Og jeg har jo valgt her at køre med et design, som hedder Divi, men der findes rigtig, rigtig mange designs derude, som er gratis, og som man kan bruge lige så meget, man har lyst til, og man kommer frygteligt langt med dem. Jeg synes, mange af dem er rigtig gode og rigtig nemme at arbejde i. Jeg kan bare godt lide at arbejde med Divi, fordi det giver nogle fordele i forbindelse med design, og man kan gøre det lidt mere avanceret. Men i sidste ende er det måske et spørgsmål om smag, og hvad man synes, der er fedt. Der er rigtig mange temaer. Vi kan prøve at trykke her på plus nyt tema, og så kan man ellers bare sidde her og kigge ned over dem og sige, her er der jo masser af forskellige designs. Et tema svarer lidt til et design, og så kan man i virkeligheden vælge sit design her og sige, jamen, hvordan ser det ud? Jamen her er der jo ligesom sat op med de forskellige ting, og hvordan det formuleret, og hvordan det ser ud på sitet osv. Og så kan man vælge det ved bare at trykke på installere op, og så kan man så tilrette designet efterfølgende til sit eget webshop og skifte farver osv. Så der er masser af muligheder i designs. Godt, det vil vi kigge så meget mere på. Hernedover lige i denne her runde, vi har jo selvfølgelig menuer. Det kunne være, det tror jeg faktisk, jeg vil lave en udsendelse omkring widgets og menuer. Der kan man frygtelig mange spændende ting inde. Plugins derimod vil jeg godt lige runde her. Plugins er lidt ligesom det her Lego-klodser, man kan finde. Hvis man forestiller sig, at vi har WordPress som en Lego-plade, og plugins er ligesom klodserne, man bygger ovenpå, jamen så er det herinde pluginsene, de kører. Og her har vi faktisk også den her anti-spam program, som ligger default installeret. Det eneste, man skal gøre, er, at man går ind og trykker på aktivere det. Så er der mulighed for at hente en licensnøgle. Man kan vælge at betale for det. Man kan også vælge at tage den gratis version. Og så kan man faktisk slippe for de her spam-kommentarer. Det vil anbefale, at man får gjort relativt hurtigt, for der er rigtig meget spam, og man kan virkelig blive lagt ned på en side, hvis man ikke får aktiveret den her nøgle. Men det, man også kan se herinde under alle de her plugins, det er, at der her er et plugin, som skal opdateres. Så det er en god idé at følge med herinde. En gang imellem lige logge ind, og så trykker man bare på opdatere. Og så bliver den stille og roligt opdateret, der er ikke andet at gøre, end man lige sidder og henter lidt på det og får en kop kaffe. Sådan der, og så er pluginet opdateret. Det er vigtigt at holde dine plugins opdateret, når du arbejder WordPress. Det er med til at gøre dit site sikkert imod hacking og fejl, så det går ned. Husk at tage en backup af sitet, inden du laver en opdatering. Nu er det sådan, at det site her kontinuerligt løbende bliver backupet, det ligger på en lidt dyrere løsning omkring hosting. Det kan man vælge, som man nu vil. Men man skal huske at tage en backup, det er altid en god idé. Så er der lidt forskellige plugins hernede, det gider vi ikke kigge så meget på i dag, og der er en masse muligheder. Den, der hedder bruger til gengæld. Bruger er her, hvor man kan se, hvem der har adgang til ens side. Og det, man kan se her, det er, at jeg har adgang til den anden, og så kan man jo vælge at tilføje en ny bruger, hvis der er en, man gerne vil skal arbejde sammen med på site her. Så trykker man her på tilføje en ny bruger. Herunder kan man så give vedkommende et brugernavn, vi kalder bare vedkommende her for test, for den ikke er oprettet. Og så skriver vi her en e-mailadresse på vedkommende, jeg kan bare tage min egen. Og så fornavn, efternavn, websted, det er jo som standard altid det, der er her, så det betyder, man ikke er udfyldt. Og så hernede, der er en mulighed for at taste en ny kode ind, hvis man har lyst til det, og så taster man i virkeligheden bare sin kode hernede. Og sværere er det jo i virkeligheden ikke. Og så kan man her vælge nogle forskellige typer brugere, der er managers omkring SEO, der er en webshop leder, det er sådan noget man har, der er kunder, der er den webshop bidragsyder, forfatter, redaktør og administrator har rettighed til det hele. Det er forskellige roller, defineret kan forskellige ting. Bedste tip, hvis man gerne vil en til at sidde og arbejde med det samme med en, det er at ligesom aftale, hvad vedkommende skal have lov til at pille i, og så prøve måske lige at rode lidt rundt i de her forskellige roller. Godt. Under værktøjer, hvad har vi herinde? Værktøjer er her, hvor vi har en række af vigtige funktioner, blandt andet den her funktion, hvor der er mulighed for at slette data. Det er jo sådan, at hvis man har nogle personer, som ønsker at blive slettet, så kan man gøre det herinde. Og det er lidt vigtigt i forbindelse med GDPR-regler og de her ting, at man skal kunne slette data. Det er ret vigtigt og afgørende, at den ligesom ligger på plads herinde. Ellers så er det bare at sidde og lege lidt med det. Se, indstillinger er sådan set lige den sidste, jeg vil kigge på her i dag. Indstillinger er vigtigt. Det, der handler om herinde, det er, at du har en generel indstilling. I den generelle indstilling, der skriver du t-shirts, hvad sidetitlen er, hvad beskrivelsen den er. Det er ligesom sådan en payoff. Man kan sige t-shirt til dig, giver sig selv. URL'en hernede, den skal du ikke rette i, ved mindre at du ved, hvad du foretager dig. Det skal gerne udfyldes rigtigt, fordi det er den side, som det er, der bliver kaldt på, når der er hele databasen, hele grundlaget for, at dit site kan fungere, det er, at det er den rigtige URL, der er sat op herinde, så hvis du har det svært ved det, så få fat i en god ven eller nørd, der lige hjælper dig med det. Det fleste er sådan, når det er installeret, så skal man ikke pille ved det igen, så kører det, som det skal.
Standard oprettes ny bruger bliver typisk oprettet som abonnent. Man kan også vælge at sige, at det bliver oprettet som kunde. Det er måske en god idé. Websites, sprog, tidszone og formatet på tidsformatet hernede af. Og hver ugedag det er, at din kalender skal starte med. Hvis du sidder og arbejder med noget med at booke nogle ting, så er der lidt forskel. For eksempel amerikanerne starter deres kalender om søndagen, hvor vi andre vi starter om mandagen. Sådan hænger tingene jo lidt sammen. Og så har vi her den, jeg vil vise dig her, det er den, der hedder diskussion. Det er nemlig sådan her inde i diskussion, at du kan slå til og fra, om hvorvidt folk de må skrive en kommentar på dit site, de ikke må skrive en kommentar på dit site. Og de virker alle sammen en lille bitte smule forskelligt. Jeg har her valgt at slå det helt fra, fordi jeg vil bygge en webshop, og ikke en blog, hvor man diskuterer omkring tingene. Hvis man gerne vil have en blog, hvor man diskuterer omkring tingene, så prøv dig lidt frem, sæt kryds i nogle af dem her, log ud af sitet, og prøv at logge ind, og så prøv at lave en kommentar, eller to på en blog, oprette en testprofil, og så sidde og kommentere lidt på det, så vil du hurtigt kunne finde ud af, hvordan dit setup det skal være, så det kommer til at virke præcis sådan, som du gerne vil have, det skal fungere. Det var sådan den, kan man sige, grundlæggende del af kontrolpanelet i WordPress. Det var temmelig mange ting lige at gå igennem, så det ville ikke være spor underligt, hvis du sidder og har et spørgsmål eller to, som du godt lige vil have, vi runder her, så er du selvfølgelig meget velkommen til lige at smide et spørgsmål hernede under, eller to spørgsmål, hvad du nu gerne vil vide noget om, så skal jeg prøve at se, om jeg kan vende tilbage til dig så hurtigt som muligt, og give dig nogle gode svar på dine spørgsmål. Hvis du synes videoen her, den var god, og du gerne vil have lidt flere tip til dit WordPress-site, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her like, tryk på abonner, og måske allerede tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, at der er en video her fra The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget, til vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej.